Hej vandmand, rigtig glædelig nytår og velkommen til januar måned. Kære vandmand, det her det er en generel læsning. Og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Du finder alle mine oplysninger i teksten under videoen her. Her finder du i øvrigt også link til de smykker, jeg har på, og til alle de kort, jeg har brugt i oplægget her. Jeg vil opfordre dig til at smutte forbi mit website spirit-box.dk. Der har jeg altså udsalg hele januar måned, hvor du får 20% på den samlede ordre, lige så snart du handler for 250 kr. Så snyd ikke dig selv for at gøre et godt køb. Og det eneste du skal gøre, det er at bruge koden FLYT22, så får du den her rabat. Lad os komme i gang med din læsning. Fordi man må sige, hvis der er noget, der har været et tema her i 2022 for alle stjernetegn, så er det sårbarhed i større eller mindre mængder. Og du er ikke enestående, vil jeg bare sige. Fordi når jeg kigger på temaet her, så får du de fem stave. De fem stave er uenigheder. Når egoet træder ind, og vi nægter at imødekomme problemet. Og kig på, måske er der noget, jeg skal gøre anderledes, for at vi kan nå til en form for enighed. Og det her, det kan være i forhold til din partner, måske I er kommet lidt skævt af hinanden. Måske kan det være i forhold til en arbejdskollega, en arbejdssituation. Måske er det her nogle følelser, der opstår inde i dig. Der er i hvert fald en konflikt, der er i gang. Og så længe, at du står så stædigt fast, så er der ikke plads til udvikling. Du har en kæmpe længsel for at få løst den her udfordring. Og jeg ser også, at det godt kan lade sig gøre. Men lige nu, der er der altså en brand, der brænder inde i dig. Konfronter den her brand. Hvad er det, der har fået den til at opstå? Og hvordan får du branden under kontrol? Er der noget, du selv kan gøre her? Fordi man skal to til tango. Og det er bare rigtig svært at danse, hvis der er en, der nægter at flytte fødderne. Og jeg sidder ikke her og peger fingre af dig, kære vandmand. Jeg siger blot, at for at den her konflikt kan løses, så kræver det altså, at begge parter kigger indad. Også dig. Ja. Men det er altså sådan energien, den er. Du må gerne række tunge af mig på den anden side af skærmen. Der er noget sårbarhed her, du er nødt til at få kastet lidt lys på. Noget af det, som jeg lægger meget mærke til, når jeg kigger på kortet her, det er blandt andet, hun har tabt sit manuskript. Så det her med, i stedet for at skrive alt ned og køre efter de her lister, så er det måske på tide, at du gør tingene på en anden måde. Ja, det kan godt virke skræmmende, når man er meget perfektionistisk. Det er jeg helt med på, men nogle gange er det også meget, man kan lære af at slippe den her kontrol. Og læg lige mærke til, hvordan det næsten ser ud, som om, at den røde lampe lyser i ryggen af hende. Så det her med at få fokus på dit rodchakra, er altså også noget, der kan skabe noget fundament for dig. Kigger jeg på dit underbevidsthedsplan, så får du de syv svær. Og her der taler vi om at give fri. Prøv at se, hvordan hun åbner favnen, og hun kommer løbende ned ad de her trapper med åben hjerte. Der er oven i købet en, der løber efter hende. En god veninde. Så det er måske på tide, at du bliver ved med at
at fikse. At du holder op med at fikse, det var det, jeg vil sige. At du holder op med at fikse alting. Og ser, hvordan tingene viser sig. Hvordan udfaldet bliver, hvis du siger pyt. Og går mod nogle nye veje. De syv svær, det er jo ellers det kort, vi kalder tyven. Bedragerkortet. Men det oplever jeg altså ikke i den her sammenhæng. Jeg oplever, det er en fornyet energi. Den der følelse af, så, nu starter jeg på en frisk. Nu åbner jeg armene for det her projekt, for den her kærlighed, for den her kollega, for den her ven, eller familiemedlem, eller for mig selv. Og ser, om det kan briste eller bære. Og så skal du se. Bum! Så sker der noget. Så kommer der hul på byden. De fire stave, så bliver der kastet nyt lys over land. Så starter den her nye cyklus. Følelsen af at være hjemme. Følelsen af at være mere tryg. Mere harmoni og i balance. Og følelsen af at kunne kigge lidt mere fremad igen. Og prøv nu bare at se her, hvordan stjernen kaster sit stjernestøv ned over dig og få det magiske til at ske. Det du overhovedet, altså det havde du overhovedet ikke set komme, det her. Nej, men nogle gange skal vi bare lære at sige pyt for en stund og give modparten fri, slip fuglen fri. Og hvis det er meningen, så skal fuglen nok vende tilbage. Og det ser jeg altså kommer til at ske i din optik, men det kræver, at du giver slip på kontrollen. Og det kræver, at du også lige kigger indad. Og lige kaster lidt lys på din egen fejl og mangler. Jeg ved godt, der ikke er så mange. Men vi har alle sammen noget. Der er også lidt for dig at kigge på. Og det er lidt træls at blive konfronteret med. Men til gengæld, hvis du tager lommelygten, og kaster lidt lys på det, og rent faktisk tør at indrømme din egen fejl og mangler over for det her menneske, så har du så meget at vinde. Dit underbevidsthedsplan, jamen der får du de to mønter. Du er godt nok ikke meget for det. Det er en konflikt i dit system. Du ved godt, hvilket udfald du gerne vil have, men det der med at indrømme, det er altså lidt svært. Men det er okay. Giv dig selv tid og plads til at være i den her forandring. For der er ved at ske en større forandring. Hvad bør vandmanden være særlig opmærksom på her i januar måned? Jamen, du får de seks mønter, og så får du stavene skrider. Så helt overordnet taler vi om at skabe noget mere bevidsthed om dine egne behov. Det er også noget med at huske at give af et godt hjerte. Og være lidt mere omfangende, lidt mere kærlig, også over for dig selv. Så skal du bare se, hvordan at det kommer tifoldigt tilbage i din retning. Budskaber fra din skytsengel. Hjælp mig på vej. Tag imod. Du kan slappe af. Apropos. At du kan ikke klare det her alene, men du er nødt til at tage din del af ansvaret. Uanset hvor det er, skoen trykker, du er nødt til at tage din del af ansvaret. Og det er skide svært at indrømme, når man har lavet en fejl. Men er du klar til at deale med konsekvensen, så vil jeg bare sige, så har du bare så meget at vinde. Stjernen, du har så meget at vende, så tager situationen altså en 180 graders vending mod det bedre. Men det kræver, at du møder situationen med tillid. Et godt råd til dig, jamen altså, nu får du det bare at vide en gang til. Du får kejseren sammen med de 10 bærer. Og helt overordnet, de 10 bærer, det er overflodet.
kærlighed, det lykke, det ovenikøbet et godt parforhold. Det er et stort rungende ja. Det er et positivt udfald. Og kejseren taler om indsigt. Om det her med at have lært af sine fejl. Og fået nogle nye kompetencer. Så der er noget at lære her. Jamen det er simpelthen, hvad jeg havde til dig i denne her omgang, kære vandmand. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid gerne en kommentar i kommentarfeltet og fortæl, hvordan den her video resonerede for dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!